Yes, hej med det. Det her det er Asger og jegs matematikopgave, hvor vi vil vise de her beviser og nogle opgaver. Her i opgave 1 til at starte med, der vil vi definere, hvad stamfunktionen er, og så vil vi snakke lidt om, hvad sammenhængen mellem differential og integralregning er. Vi starter med at tage stamfunktionen, som vi kalder for store F. Stamfunktionen, det er også det, vi kalder for den ubestemte integral. Hvis vi tager og differentierer den, så kommer vi til at få integranten. Omvendt hernede, hvis vi tager integranten og integrerer den, så kommer vi til at få store F, altså stamfunktionen. På den måde kan vi se, at vi kan gå frem og tilbage, og differential og integralregning er ligesom der, hvor man går frem og tilbage, og det ene, det kan ligesom det andet ud. Yes, så her i opgave 2 har vi en af beviserne, og det er det her med, at vi må differentiere ledvist. Altså hvis vi har to stamfunktioner, plus eller minus sammen, og vi vil differentiere dem, så må vi altså godt tage den ene stamfunktion, differentiere den, og så plus eller minus med den anden stamfunktion, som der så også er differentieret. Det svarer altså til det samme. Og til at starte med i opgave 1, som vi også forklarede, så det her, når vi differentierer en stamfunktion, så kommer vi altså bare tilbage til integranten. Så det her, det vil så svare til f af x plus minus g af x. Og det er altså derfor, at vi kan skrive det her op, hvis vi har integralet af f af x dx plus integralet af g x dx, at det er lige med integralet af funktionen sat sammen, som så er f af x plus g af x dx. Så det er altså derfor, at det er sådan. Ja, så her i den anden del af opgave 2, så vil vi lige forklare det her med konstanten er ganget inden for eller uden for parentesen. Her til venstre kan vi se, at den er ganget inden for parentesen, og her kan vi se, at den er ganget uden for parentesen i forhold til med stamfunktionerne. Og det vil altså begge gange komme til at give os konstanten ganget med integranten. Hvis vi lige så tager det og skriver det op på en anden måde, så vi starter med at skrive k uden for integralen her, hvor vi har f af x dx. Det er altså det samme, som hvis vi gør det indenfor her. Og siger på skærmen, så bliver det så k f af x dx. Så de to ting her vil altså være det samme. Ja, så er vi kommet til opgave 3, hvor vi skal integrere følgende funktion med hensyn til x. Og det vil vi gøre på baggrund af de to regneregler, vi lige har bevist, at vi må ikke differentiere, hvad det hedder, og integrere ledvist, men og også hvor at konstanten den er ude for integraltegnet. Så det kan vi altså vi kan omskrive den her funktion på baggrund af de to regneregler, så vi kan få integraltegnet, og så x i fjerde, så skal vi så skrive dx efter med hensyn til x, og så kan vi så også skrive minus 5, og der her bruger vi konstant regnereglen, som så kommer til at være uden for integraltegnet til så x. Vi skal se her, og der skal vi også integrere det med hensyn til x, så der skriver vi x dx. Og så skriver vi også det plus, og så integraltegnet, og så e opløftet i 2x med hensyn også til x. Så derfor kan vi altså omskrive det på baggrund af regnereglerne til det her. Og så kan vi så begynde at integrere. Og det vi gør så her, det er, det behøver vi så ikke det her. Hvis vi bare sætter det lige med, så kan vi så sige, det er så en femtedel, så x i 4 giver en femtedel, x i 4 plus 1. Så minuser vi så det med 5. Så det ganger vi så med en halv x i 1 plus 1
Og det plusser vi så med en halv, fordi e opløftet i 2x, det giver så en halv e opløftet i 2x. Og der plusser vi så også til sidst med konstanten k. Og det kan vi så forkorte lidt. Det kommer så til at hedde en femtedel x i femte minus. Så her, når vi har 5 gange en halv, så kan vi sige 5 over 2 x i anden plus så en halv e opløftet i 2x plus k. Så det er altså sådan, vi vil regne den her opgave ved hjælp af de 2 regneregler, som vi lige havde bevist. Ja, og så her til sidst, så vil vi lige løse stamfunktionerne til a og b. Her til at starte med i a'eren, så ved vi, at 4x i tredje kan vi gøre sådan, at den kommer til at hedde, vi tager 4, altså konstanten her og ganger på, så har vi 4, og så ganger vi med 1, og så har vi 60-tallet her, det kommer til at hedde 3 plus 1, og så skal vi huske vores x, som vi opløfter i tredje stadigvæk, plus 1. I den næste her, så har vi 8, og så divideret i x i anden. Og den regel siger altså, at den kommer til at hedde minus 8 i x. Sådan der. Det her, det kan vi selvfølgelig godt forkorte mere. Hvis vi tager 4'erne ganger op, så kommer den bare til at hedde 4 i fjerde, som også bare betyder 1, så det kan vi egentlig bare fjerne. Så vi har x i tredje, eller x i fjerde, vi skal selvfølgelig huske en af dem, så den kommer til at hedde x i fjerde, og så minus 8 i x. Yes. Og her i den sidste, der er de 2 meget simple regneregler, som vi gør, at vi bare kan sige, den første her, som hedder 1 over kvadratroden af x, den kan vi bare kalde for 2 kvadratroden af x, og minus 6, den kommer bare til at hedde minus 6x. Og det vil egentlig være vores svar.